was a dirty skag. Good girl, yeah. Oh, so dirty. Yeah. Oh, so dirty. Yeah. Oh, so dirty. So dirty, dirty, good girl. Oh, so dirty. Okay, you okay? Daddy, okay. Så tror jeg, tror bare, jeg holder for i dag. Ja, det er sørme også godt. Dygtig. Super. Så skal vi bakke. Ja, så skal vi bakke. Bak. Rigtig. Kom bak. Ja, rigtig.